Føler du, der, føler du egentlig nogensinde troet på noget tidspunkt, Morten? Fordi jeg kan forestille mig, at der er en masse mennesker, som ikke bryder sig om det, du sidder og siger. Øh, og så ved jeg, at der er... Jeg ved, at Pia Kærsgaard, hun har haft... Øh, jeg ved ikke, om hun stadig har der, et livvagter ved PT. Jo, altså... Jo, Pia har jo også været i en noget mere, hvad kan man sige, fremtrædende position end mig. Hun har også været formand for Folketinget, og og hun var jo den, der ligesom tog øh, kampene dengang. Det var mm. altså, det, nyopsaget, det var ikke stuerent at sige de her ting. Ikke? Jeg øh, oplever faktisk ikke noget. Altså, øh, det, det kan godt være, at der er nogen af og til på de sociale medier, og så er det typisk sådan et eller andet klokken 4 om morgenen, folk har skrevet et eller andet skørt, ikke? Jo. Øhm, men, men det er meget lidt... Der var en for et års tid siden og sådan noget, som jeg synes var lidt grov og sådan noget, som jeg derfor sendte ind til politiet, Øhm, men i hverdagen. Nej. Det, det, det er helt anderledes. Nej, du møder ikke nogen, der, der nej. siger noget. Og jeg tænker tit over, hvor dejligt et land Danmark i, i virkeligheden jo er. Også på mm. det, fordi jeg har jo siddet i Europaparlamentet i, øhm, i 10 år, fra 9 til 19, øhm, hvor jeg jo oplevede rigtig mange øh, af mine kollegaer, øh, borgerlige, øh, nationalt orienterede politikere, som netop ikke har deres frihed. Mm og altså en pestil, altså jeg nær den dybeste respekt for politiet og vagterne og alle de der ting, der sætter deres liv på spil og sådan noget, men alligevel, en pestilens det må være, ikke at kunne gå ind i et supermarked uden at have dine vagter med, eller hele tiden at skulle, altså du kan ikke være spontan, Nej. Øh, altså skulle, skulle meddele, at jeg cykler derhen nu, eller øh, jeg skal til øh, familiefest her og sådan nogle ting. Det ville jeg virkelig synes var træls. Har man en frit valg med det der, hvis, hvis PST kommer og siger, at der er en, en decideret terrortrusle imod dig? Jeg tror godt, du kan sige det fra, men så har du vel også par selv ansvaret, mm. tænker jeg ikke? Så, så Pia har hun stadig den der i dag øh, livvagt, det ved du ja, hvad? Ja, det tror jeg. Jeg ved, altså, jeg ved det faktisk ikke. Jeg ved heller ikke, hvordan øh, der er fortrolighed omkring sådan mm. nogle ting, men altså der er jo flere, der har det. Kurt Vestergaard, der, der døde her for, for et års tid siden, havde det jo også på grund af hans mm. tegning af, af, af Muhammed og jeg ved ikke, om Nasser Carter har det længere. Nej. Øhm, men der er jo en håndfuld. Øhm, så, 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 hvad kan man sige, faren er jo derude. Og jeg synes, det er sindssygt, ikke? fordi altså, der er jo ikke noget af det, som jeg synes, vi har talt, det kan du har en anden oplevelse. Men der er jo ikke noget af det, vi har siddet og talt om her, mm. som jeg ikke synes er relativt civiliserede synspunkter og betragtninger. Øhm, så at det skulle kunne promovere nogen til voldelige overgreb. Mm. Det, er godt nok, øh, det er godt nok vildt. Altså folk, hvis man går ud og begår vold, på grund af at folk de har øh, en anden holdning end dig selv, mm. øh, så har du et problem, synes jeg. Altså det er, for mig er det at begå vold, fordi du er uenig med en person, det er øh, rimelig uintelligent. Det er... Ja, det, ja, det er det ikke særlig civiliseret. Ikke. Nej, det er det ikke. Så det er meget, Vi det er meget primitivt adføring. Altså. Ekstremt. Vi havde faktisk en vild situation her for en, lidt tid siden, hvor du ved vi har jo de her indfødsretslove. Øhm, hvor folk så i, i store grupper for for en gang ved halve år tror jeg. Og vi stemmer så nej, men det er ikke så meget det er vi frem til, men der var faktisk en som øh, for 20 år siden havde overfaldet vores formand for DFU. Mm. Altså sådan fysisk blevet dømt for det, som alligevel var kommet med på indfødsretsloven fordi Integrationsministeriet ikke havde tjekket op på det, så vores daværende formand kendte. Han så så navnet, og, og vi fik ham pillet af, og sådan nogle ting. Ikke? Men det er alligevel også ret vildt, at du kan have en, som begår et voldeligt overgreb mod en person, der, fordi du er politisk uenig, og så mm. ender vedkommende med 20 år efter at få, at få statsborgerskab. Det gør ja, han så okay. ikke. Fordi vi, vi opdagede ham, og fik ham pillet af, men havde det stået mm. til kort dybfad, apropos Socialdemokratiet, og hvor meget, mm. meget stramme de er, så var det gået anderledes.